Her der er der altså tre landsdele, som forløbig er gået videre i den her fantastiske landsdelskonkurrence, vi er i gang med. Vi er ved at kåre den bedste FDF-landsdel overhovedet. Vi har her Stanley fra Fyn, og så har vi så Emma fra Midtjylland, og så har vi Markus, som sidder og repræsenterer Sjælland. Og foran jer, der er der altså tre store skåle. Og de her tre store skåle, det er om lidt, så kan I selv løfte sløret for, hvad der er i skålene. Og det handler om nu her, og måske kan du gætte det allerede i forhold til, hvad du lige har set. I hvert fald, så sker der det, at vi løfter sløret, og I spiser. Den, der spiser op fra alle tre skåler, der skal spises op, ret og kravl. Alt skal spises op. Og rækker tungen ud og ligesom tømmer munden, og der ikke er noget tilbage, har selvfølgelig vundet. Og den, der er langsomst, det vil sige, den, der ikke bliver færdig eller er langsomst, jamen altså, det er den, som ikke går videre. Er I med på den? Stanley, ja. Hvordan har du det med ting, du putter i munden sådan i det hele taget? Kan du godt lide mad, eller er der noget, du står ulækkert? Jeg elsker mad. Okay. Er der noget, du ikke spiser? Remoulade. Har du prøvet det? Er det klammest, du har spist? Hvad er det? Det var nok ren remoulade. Okay, ren remoulade. Jamen, det vil sige, hvis der er remoulade i en af de her... Så er det noget lort. Okay. Ja, eller bare remoulade. Hvad siger du i Midtjylland der, Emma? Hvad er det klamst, du har spist? Champignon. Okay. Yeah. Så hvis der er champignon i en af de her skåle? Så står jeg af. Så står du simpelthen af. Det må vi så ikke håbe, der er. Må jeg høre en gang her, Markus. Hvad spiser du? Jeg spiser mange ting. Hvad spiser du ikke? Jeg spiser ikke sådan... Hvad hedder det? Det værste, du kan forestille dig at spise? Ja. Hvad er det? Det er så slemt, jeg ikke engang kan komme i tanke om det. Jamen, er det broccoli, eller er det kogt? Broccoli er en af dem. Okay, for eksempel. Eller hvad med spinat? Spinat er også meget sjovt. Nå, okay. Lever? Indvolde? Nej. Ja. Okay, cool. Jamen altså, og hvad er taktikken, hvis du begynder at spise det her? Du skal lade være med at kigge, på grund af, hvis du kigger, siger din hjerne, det her kan jeg ikke lide, det er ulækkert. Så uanset, så får du en anden hvad der er i her, så lukker du bare øjnene og spiser. Hvad siger du? Hvad er din taktik? Holder mig for næsen, hvis jeg kan lide det. Holder for næsen, hvad gør du? Jeg spiser bare. Okay, det er perfekt. Så det vil så sige, der er tre gode taktikker. Den, som er langsomst, ryger ud. Er I med på den? Ja. Vi tæller ned på pladsen, og når vi siger et, så må I løfte sløret, og så skal I bare gå i gang med at spise, for så er konkurrencen i gang. Og når jeg spiser fra den ene skål, tager den anden skål og den tredje skål. Er I klar? 3, 2, 1! Godt. Det er en lille myre, eller jeg vil sige en stor myre. Er I klar? Det er simpelthen en myre. Okay. Ej, der bliver spist. Det er en myre, vi starter med. Hvad så ligger der? Så ligger der simpelthen her to lækre larver. Det er godt. Du har spist en myre. Hvad sker der? Hvad sker der? Ja, der bliver skyllet til. Hvad? Ja. Okay, og der er vi i gang med larverne her. Hvad siger du? Nej, var det godt. Har du spist larver før? Ja, ej, var det fantastisk. Det var så to ud af tre her. Hvad sker der over ved Markus? Jeg troede, du skulle lukke øjnene, så kunne du bare spise det. Du var færdig her. Var du færdig her først? Vi har simpelthen Markus her, og så har vi stadigvæk... Hvad var det, der skete her? Markus, han fra Sjælland, det vil sige Sjælland, han er videre. Den, som er det er så en af jer to her, vi skal have udskilt. Hvordan ser det ud med dine skåle? Jeg er færdig. Og hvordan ser det ud inde i din mund? Sådan, den er helt færdig. Jeg kan se... Der ligger to små larver her. Ja. Hvad har de gjort? At jeg ikke gider at spise mere. Er det sådan, at du nægter? Ja. Har du haft dem ind i munden at prøve? Nej. Har du overhovedet rørt ved dem? Ja. Hvad tænker du, når du ser... Vi kan jo lige tage sådan en lille larve her. Hvad tænker du, når du ser sådan en lille larve? Et lille krybdyr, der ikke behøver at leve på jorden. Et krybdyr, der ikke behøver... Okay. Hvordan synes du sådan lav? Har I fået nok, eller vil I have en dessert? Jeg tror, jeg har fået nok. Der er sådan en dejlig insektburger. Nej. Nej, tak. Nej, for... Hvad med dig? Nej. Eller bare sådan lidt snack? En lille snack? Ja. Og må vi så ikke høre en gang? Altså, drenge og piger, I er fantastiske. I er mega seje. Det vil sige, at I to, I går videre. Og så må vi sige farvel her til Stanley, desværre. Mega. Men det var rigtig, kæmpet. Rigtig godt gået. Ja. I er seje unger. Og vi vil godt lige slutte af. Vi vil godt lige slutte af, mig og Silja. Men lige at sige skål i en af dem her. Fordi hvis I har smagt en larve før, den her, det skulle være den lækre. Ja. Skål i larve. Skål i larve. Tid til boks. Og med den her, og apropos, der kan vi sige... Nej, hvor den lækker. Ultra, når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.